Far, vores helt. Den stille helt. Hver dag starter det samme for ham. Før verden vågner, det er allerede i gang. Med dedikation og kærlighed, han nærer og vejleder dem, han elsker allermest. Det er ubetinget støtte, den tavse rådgiver, eksemplet til efterfølgelse. I de små øjeblikke, i de store udfordringer, hans kærlighed skinner uden lige. Faderen er den figur, der lærer os at overvinde frygt og forfølge vores drømme. En fars styrke er magt, der driver deres børn til nå store højder. En fars sande heltemod, det er i de daglige kærlighedshandlinger og ofre sig for sin familie. Far, jeg sætter pris på din tilstedeværelse konstant og din ubetingede kærlighed. Du er min helt. I dag fejrer vi vores stille helt, fordi deres kærlighed og offer fortjener at blive fejret. Glædelig fars dag. Tak, far.